Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. Jeg står med min bil, en Seat Leon FR 2021 model. Hvis I ikke kender mig, så er mit navn Jax. Jeg er 21 år gammel. Jeg bor her i Aalborg, går nok på Nørresundby-siden. Det her, det er min anden bil. Jeg har haft en anden bil før det her. Det kommer vi også ind på senere i videoen. Hvis du er ny her på kanalen, så må du gerne subscribe til kanalen. Jeg kommer til at lave nogle flere videoer i fremtiden omkring biler, blandt andet den her. Men jeg har muligvis også fået lov til at låne en anden bil, som vi snakker om i slutningen af videoen. Så husk at få subscribe til kanalen. Så vi kan se på titlen af den video her, så spørger jeg mig selv, skal jeg sælge min bil? Jeg har haft den her bil i lidt over et år nu, og jeg har kørt ca. 20.000 km i den. Det har været en rigtig nice bil. Men hvis I har set det, så har Tesla lige nedsat mange af deres biler med over 100.000 kroner. Så det er faktisk et rigtig godt tidspunkt at skulle købe en elbil på lige nu, især en Tesla. Og enhver nørd, der også elsker lidt gadget, kan også godt lide en Tesla, fordi den er sgu lidt mere legetøj gadget end den er bil. Så derfor har jeg også overvejet det. Så spørgsmålet er, skal jeg købe en elbil? Nej, det skal jeg ikke. Lad os snakke om den bil her og finde ud af hvorfor. Det er første gang jeg laver sådan en slags gennemgående anmeldelse af en bil her, så derfor tænker jeg at gå helt slavisk igennem mange af de ting, som der er ved bilen her, tal og så videre. Hvis man skal have nypris på den bil her, den er ca. 290.000, men med ekstra udstyr og konfigureringer, så ligger den på omkring de 400.000. Jeg tror, jeg fik den her bil her tilbage i september 2021. Købte jeg den til 320.000. Jeg skulle så have trækkort på, så det fik jeg lov til at få på for 5.000 kroner ekstra. Så har der selvfølgelig også været noget oprettelse af lån og så videre. Jeg har betalt ca. 65.000 kroner i udbetaling, og så havde jeg en hovedstol, altså det vil sige det, jeg skal betale tilbage af gælden, på ca. 271.000. Og så der har nok også været nogle omkostninger i at oprettelse af lån og så videre på det, og nummerplade og så videre. Udover selve hvad der koster mig at sælge bilen, så har der også været en forsikring oveni, og jeg startede med ved IF forsikring. Min gamle bil, som var en Golf 5 stationcar, den kostede mig rigtig meget ved GF, der var jeg også lidt yngre. Nu hvor jeg blev 21, så har jeg fået en rigtig nice forsikring ved Techno forsikring, som kører igennem gensidigt. Koster mig omkring 560-600 kr. Om måneden, og det er fordi jeg fyldte 21 blandt andet, men også fordi at det var en rigtig god forsikring jeg fik der. Det var tallene. Lad os se lidt omkring bilen, fordi at noget jeg gerne vil fortælle lidt om, det er jo selve hvordan bilen ser ud, hvad den kan og så videre. Jeg tænker at vi starter ud med designet. Bilen her er en Seat. Det er en spansk bil, og det her det er, hvis man skal tage en tilsvarende model, som for eksempel en Golf GTE, det er jo en søstermodel til den her, selve sådan størrelsesmæssigt og så videre. Man kan også få en Seat Ibiza, som lidt minder om en Polo, for ligesom at referere. Men det her det er Leon, og det er fordi, at grund til at sammenligne med en GTE og ikke bare en Golf 7, det er fordi, at GTE'en den er jo plug-in hybrid, og det er den her også, den kan simpelthen køre på el, ikke særlig meget, kun omkring 50-60 km. Den har et oplyst rækkevidde på 72 km på en ladning, det kan afsløre, det kan den ikke. Den har godt nok vinterfælge på nu, men også om sommeren, der har den nogle rigtig lækre spande herinde foran, som er, ej, det må næsten være en standardfelt til sportsmodellen. Lækre LED-forlygter, jeg mener også det udstyr. Og generelt bare looket på selve bilen kan jeg rigtig godt lide, fordi det er sådan, den er meget sporty, hvis man ser en Golf GTE. Sammenlignet med interiører og det udvendige, så ser den her langt mere sportslig ud. Den ser langt mere ud, som om den skal køre på nogle varme spanske veje og ikke nogle kedelige tyske motorveje. Så selve designet kan jeg rigtig godt lide, også bagfra. Rigtig god røv, hvad man plejer at sige. Jeg tror ikke, der er så meget at sige. Det er basically ligesom en Golf, så den bare lige blevet smækket et par batterier i, fordi det er Seat. Han har fået lidt mere best og sportsligt design, hvilket jeg er så fan af. Jeg synes, det er en rigtig fed bil. I forhold til hvad man egentlig skal give for den. Jeg ser alle andre bilanmeldere, de kommer med en rigtig god mængde tal. Så lige kører det hele igennem. 220 topfart. Jeg har ikke prøvet det nu. Jeg har ikke været nede på den tyske autobahn. 204 hestekræfter. Modsat ETSI, som er den der bare har en elektrisk motor til at give den lidt mere power, så har den 150 hestekræfter, den har 204, fordi den også bruger batterierne til ligesom at skyde i gang i motoren. 1,4 liter benzinmotor. 0-100 på ca. 7,4 sekunder, og det er rigtig pænt i forhold til den lidt billigere model. Eller ikke engang billigere, men den model, som bare har benzin ren, hvor du ikke kan lade den, og den har 8,4 sekunder. Og det er trods, at den har 250 kilo tungere bagage med, fordi der sjovt nok er batterier i bunden af den, som jeg også kommer lidt ind senere på, hvorfor det faktisk, ikke lige på farten, men hvorfor det er egentlig en ulempe for bilen. Bilen er selvfølgelig elektrisk. Den har et 8,6 kWh batteri. Ikke særlig meget. Angivet til 72 km på en ladning. Jeg har faktisk ikke fået ladet den her så meget, fordi jeg bor inde i byen, hvor jeg godt kan lade den, men det er simpelthen så unødvendigt. Lader med 3,6 kW, så det vil sige, at skal den fuldt oplades, tager det omkring 4 timer, hvis du har en hurtig nok lader til det. Er det mormorstikket, tager det omkring 8-10 timer. Selve forbruget på den bil her har været svingende. Nu har jeg ikke brugt den så meget til at lade med, og det synes jeg ikke er så spændende. Grund til, at jeg egentlig overhovedet købte den bil, og selvom jeg ikke skal lade den, det er fordi afgiften bare er billigere. Hvis jeg skulle have en tilsvarende model i benzin, så havde den enten været dyrere eller bare mindre udstyret til de samme penge, og det var jeg ikke rigtig interesseret i. Brændstofsmæssigt så tror jeg, at den vil køre lidt længere, hvis du har ren benzinudgaven, eller hvis du har ETSI-versionen. Men til gengæld så er den ikke lige så kvik, og jeg ved heller ikke, om den er lige så rar at køre i, fordi der
bare lidt med elmotoren, der gør, at den er faktisk rigtig nice. Men den kører cirka 15 liter. Du kan godt få den op til 18-19, hvis du kører rigtig pænt på motorvejen om sommeren. Men her om vinteren, og med kolde opstart og så videre, en længere tur tager den nok sådan noget 14-15 km literen. Der er rigtig koldt her udenfor, så jeg tænker, lad os hoppe ind i bilen og køre sådan en lille tur, og så snakke omkring bilen og hvad den har gode ting og sager. Så er vi kommet ind i bilen. Lad os få tændt den en gang og smidt noget varme på. Der er rigtig koldt udenfor. Som I kan se, når man kommer ind i kabinen, jeg vil sige, at nu har jeg ikke været i så mange forskellige biler før. Jeg synes, det er en fin, rummelig kabine. Der er rigelig plads. Nu er det selvfølgelig ingen elbil, så der er ikke plads herunder ved konsollen og sådan noget. Den er jo lavet ligesom en normal benzinbil, så den er nok ligesom, man kender sådan en. Der er Bangkok-lå glastag. Det kan køre af. Igen. Mega lækkert udstyret bil. Jeg vil sige, at jeg har fået rigtig meget bil for pengene, fordi den har kun kørt 15.000, gange jeg købte den. Den var lige kørt over kantstenen, og så havde den spækket op med udstyr. Så jeg føler, at jeg har fået en rigtig god deal. Nu har jeg kørt 20.000 km i den. Det tilsvarende bilbasen ligger omkring til 250.000-260.000. Så på lidt over et år har jeg cirka tabt, med uden du har taget vinterdæk mere og sådan noget, har jeg jo nok tabt, 60.000 og sådan der. Hvilket jeg ikke synes er så slemt igen. Men nok om det. Hvad hedder det? Interiøret her. Jeg synes, det er rigtig fedt. Det man har i forhold til det, jeg har sammenlignet rigtig meget med, det er en Golf GT. Og jeg synes, det her med, den har, jeg ved ikke, hvad for noget materiale. Det er sådan noget plastik, men det er sådan lidt mere detaljeret, så det ser lidt finere ud. Og så ligner der noget, der nok ikke er aluminium, men det ligner, der er sådan noget gråmetal her. Hvilket det nok heller ikke er. Det er nok, jeg tror faktisk, det er plastik, det her. Men det er ligesom malet, så det ligesom ligner metal, hvilket er ret cool. Så er der også den her skærm her, som også er ret lækker at bruge. Der er lidt mere touch og lidt mere betjening, end hvad jeg vil foretrække den bil her. Jeg tror, det er det, der er fremtiden inden for tingene. Det tror jeg ikke, det kan vi ikke lave om på. Det er det, de gør. Tesla laver alting elektronisk. Det skal vi forvente, at det bliver der ikke lavet om på. Men ja, der er Apple CarPlay på. Mega fan af det. Det er der ikke på en Tesla. Det, der også er med det, det er, at en sjov lille detalje, jeg har lagt mærke til, det ved jeg ikke, om det også er på jeres biler, hvis I er Apple CarPlay. Men hvis jeg går ind under Apple Maps og sætter en lokation til, så kommer der styring herop i mit infotainment omkring, hvor jeg skal dreje og sådan noget. Det troede jeg kun, der gjorde, hvis man brugte det indbygget GPS, som der også er i selve bilen. Men det virker også, hvis man bruger Apple Maps. Det virker ikke, hvis man bruger Google Maps. Det er lidt mærkeligt. Når det virker, og infotainment her og entertainment kan snakke sammen, så tror jeg, at det er fordi, at i fremtiden, så kommer der Apples opdatering til styresystemet, hvilket gør, at det her vil kunne arbejde sammen. Apple, de har jo tidligere nævnt ud, at de vil komme med en slags sådan udvidet CarPlay, så det faktisk er også der, hvor du kan se dit benzinforbrug din kilometer i timen, det bliver også Apple-ficeret. Så jeg tror, den er fremtidssikret inden for det, forhåbentlig. Ellers så kan den måske få en update hos forhandleren senere hen, hvilket er ret lækkert. Sæderne, de er virkelig lækre. Det er sådan noget dellæder Alcantara, og selvfølgelig så det her udstyrsmodellen, hvor dellæder Alcantara, der får du også elektroniske sæder, du kan køre os op og ned i. Også mega lækkert, det skal man bede om. I forhold til pladsen om bag også, jeg synes, det er en fin rummelig bil, men jeg synes, at jeg nogle gange har godt kunne mangle plads. Jeg kommer fra en stationcar, hvilket er meget mærkeligt i forhold til, at jeg kun er 21 år gammel. Men jeg kommer fra en stationcar, der er rigtig meget plads. Man løber bare lidt tør for plads, men her i nogle gange, så har det været lidt udfordret, men jeg synes egentlig, jeg har klaret det godt. Der har også været trækkrog på, det vil sige, at når jeg skal være i IKEA og så videre, kæmpe jyde, så har jeg kunne fikse det. Så det er også rigtig nice. Men nej, lægger man sæder ned, så er der rigeligt med plads. Og jeg har kørt til København med en masse gear. Jeg har blandt andet kørt til cliff diving over i København. Jeg var til et event over i København, hvor jeg havde computer med, og jeg havde skærme og alting, og jeg var en ekstra passager med. Vi havde plads til det hele, og jeg havde DJ. Jeg havde så meget med i den bil, og vi fik det pakket, og det virkede. Jeg har ikke oplevet, at jeg manglede plads. Og i forhold til pladsen, om bag bagagerummet, der er der ikke så meget plads igen, som jeg godt kunne have tænkt mig. Og det er fordi, at det er en benzinbil, de har lavet om til en elbil. Så de har bare smidt batterierne oven i bagagerummet, lagt det nedenunder, så du har faktisk heller ikke noget ekstra dækplads eller noget som helst. Det er bare metal, og så er der ligger batterierne under. Så det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at der går noget plads til spil der. Hvis du tager benzinmissionen, så er der mere plads, der er mere dybde. Kan du have flere kasser sodavand over grænsen, kan du nok tage benzinmissionen. Jeg er i gang med at optage clips af selve, hvordan bilen ser ud indeni, og sådan, jeg kom helt fra det der med, at man skal huske at lave den der klassiske hovedhøjde. Men her, jeg har kun 1,75, så jeg er selvfølgelig ikke så høj gut, men der er fin plads heromme bagved, og nu er jeg heller ikke så lang en chauffør, så der er også rigeligt med benplads heromme bagved. Rigtig fin og rummelig bil også, selvfølgelig. Og så er der også lige to USB-C her, og noget aircon, samt nogle lommer her. Og trækker man den her ned, bang, kopholder. Lad os køre en tur og snakke lidt omkring, hvordan den her kører i. Jeg kan godt tænke, at jeg ser flere bilvideoer. Nu er den meget gammeldags og ren anmelderagtig, men det kan man selv peppe op i, hvis der er god interesse for, at man skal lave flere bilvideoer. Lad os snakke om bilen en gang. Jeg har skrevet nogle ting ned her, som jeg gerne vil snakke om, men jeg tror også bare, at det er bedre at så snakke lidt, mens man kører. Det jeg for det første gerne vil sige i forhold til en plug-in-hybrid. Jeg ved ikke, hvordan forskellen er, når man snakker en normal benzinbil. Jeg kan sammenligne med en bybil, fordi jeg har mange der er kammerater, der har en op, og de har små Skoda Citigo og Minimi og hvad fanden de nu hedder. Det er jo en benzinbil, meget lille motor. Når man accelererer i den, så er det meget som om, at du sidder på en scooter. Du er ikke i tvivl om, at der er en motor derude, der giver den gas, og når du fucking kører den i første gear, alt det der, det er manuel også, du kan mærke det.
i den bil her, fordi det er en plug-in hybrid, så og den recharger ikke lige så meget som jeg troede, men når du bremser, så recharger den selvfølgelig med batteriet, hvilket betyder at du har, selvom du ikke lader bilen, så vil du stadig have en lille bitte smule el, som du kan bruge til accelerering, fordi el det er bedre til at accelerere på end benzin er. Så når man accelererer den bil her, så føles det meget nice, fordi de første 10-20 km i timen, hvis du ikke accelererer mega hurtigt, det er på el. Og så tager benzin ligesom over, og så kan man godt høre, især når den er helt koldstart, at den lige bruger el til at starte med, og så kan man godt høre, at den lige pludselig begynder at trække benzin på. Og det giver sådan en lille ryg. Det er ikke markant, men jeg har prøvet, hvad fanden var det for en bil, jeg havde nemlig den her bil til reparation, og skulle have en lånebil i et par dage, eller en dags tid. Kan det passe, det var en plug-in hybrid Opel? Det var en Opel eller en Hyundai, tror jeg. Der, når jeg skulle accelerere i den, det var forfærdeligt, det var så ringe, fordi i forhold til den her, du kan ikke høre motorrummet særlig meget, og accelerationen er meget smooth. I den anden bil, der kunne du tydeligt mærke, når det var, at du kørte på el, og så lige pludselig hakkede den bare over på benzinmotoren. Der var så stor kvalitetsforskel, fordi i den her kabine her, du kan høre lige nu, du kører aircon. Der er ikke nogen motor, der sidder og rumler og bumler eller sådan noget der. Det er også fordi, det er benzin. Men det ved jeg ikke, om man kan høre, når det er den her mikrofon her. Men jeg accelererer stille og roligt, det med el, og så kan den tage benzinmotoren ind over, og det er bare så lækkert. Så er det jo selvfølgelig også en udstyrsmodel, og det er jo ikke alle Leoner, der har det her, eller FR-versioner. Du skal købe sådan en sikkerhedspakke. Hvis man køber en brugtmarked, så er der god chance for, at den allerede har det som standard for fabrikken af. De her demobiler og udstillingsbiler, de er tit rigtig godt spækket, så det vil jeg kæmpe meget anbefale, hvis det er. Går man nu og køber en helt ny bil, koster det lige sådan noget 15-20.000 mere. Men den har udstyrspakke med adaptiv fartpilot. Så lækkert, det havde jeg ikke i min Golf dengang. Det er der også mange elbiler, som ikke har automatisk, men det er bare generelt mange biler. Alt hvad der ikke hedder Tesla, der er det åbenbart ikke en standard ting. Og så adaptiv fartpilot eller lane assist, alt det der, hvilket jeg synes er så skørt, fordi det er sådan lidt. Du køber en ny bil, fordi den skal være smartere end den du havde for 5 år siden, men det skal du betale ekstra for, så latterligt. I forhold til det med at bo ind i byen og lade den, det giver slet ingen mening, fordi skal jeg lade ved Clever, koster det 5 kroner per kilowatttime, og så skal jeg holde den i 4 timer. Skal jeg have et abonnement, så koster det omkring 650 kroner, og så meget brændstof bruger jeg næsten ikke engang i benzin. Så det vil slet ikke kunne betale sig. Så alle de her abonnementsversioner af el giver slet ikke nogen mening på sådan en bil her, fordi du skal lade den så ofte, så skal man købe en fuldblåen elbil. Jeg har heldigvis sådan 3 forskellige ladestander fra Clever i nærheden, så for mig vil det ikke være et problem at skifte til en elbil. Men jeg tror, de her lange ture her, som jeg engang kører en gang imellem, de vil blive alt for lange. Nu er det ikke fordi, man kører dem hver dag, men det er ikke fordi, jeg kører bil hver dag. Kører man de her frem og tilbage på job, og så en gang imellem kører på skiferie eller alt andet, så jo, så bliver elbilen lidt mere problematisk, men basically 80-90% af min kørsel, det er de her rigtig lange ture til Sjælland og tilbage igen, eller til møde i Kolding, eller til en stream i Aarhus, eller et eller andet. Så ja, derfor tror jeg ikke, en elbil vil være det rigtige for mig. Umiddelbart, jeg kan ikke vide det, jeg har ikke prøvet en, men jeg har fundet ud af, rent økonomisk også, den koster mig 600 kroner i renter om måneden. Så dengang jeg købte bilen, så tog jeg et lån, hvilket er meget normalt mange danskere gør. Og det var sådan bare et variabelt lån, og på det tidspunkt, så vidste jeg ikke lige konsekvenserne eller fordelene ved det. Det har jeg så fundet ud af nu. Jeg betaler 200 kroner i renter om måneden, nu betaler jeg 600 kroner. Så det første, jeg skal gøre med den bil her, det er at få den betalt af så hurtigt som muligt, før jeg skal begynde at snakke om en elbil. Fordi bil er generelt bare en dyr udgift. Selvom det kunne være sjovt at så få en ren elbil, så rent økonomisk er det bare ikke mening. Den er ikke billigere at køre i forhold til, at jeg skal køre indenbys, og jeg skal lade ind i byen. For så skal jeg have klipavlement, og så skal jeg mindst køre for de der 800 kroner om måneden, plus energitillæg. Og det bliver kun dyrere fra nu af. Så den gave, der er ved at køre el lige nu, den forsvinder lidt hen over årene, tror jeg. Så skulle det være hjemmelader. Der hvor jeg bor, jeg har en garage, men jeg kan ikke få lov til at installere en lader i den, fordi at der ikke er trukket strømkabler. Og skal jeg have trukket strømkabler, koster det rigtig mange penge. Og det skal være med i ejerforeningen eller noget andet sjovt. Så jeg tror for mig, en elbil vil økonomisk set bare være en sjovere bil, end det vil være en billigere bil. Især hvis jeg skal ud og købe en ny elbil, eller jeg skal købe en brugtdagen osv. Bilen vil være dyrere end den, jeg har nu. Udstyrsmæssigt, delelæder jeg kan tage, det får du ikke i en elbil. Polestar har nogle rigtig fede interiørmuligheder, men de er også oppe i en 4-500.000 kroners prisklasse. Den her ligger på de der 250 nu, så lige pludselig mange penge, jeg skal punge ud for en bil. Soltag, det er der. Du har jo glastag i en Tesla, men du kan ikke tage det af, og det er altså ret lækkert om sommeren at have sådan en bil her, hvor der er Bangkok-låg på. Pladsmæssigt kunne jeg godt måske bruge noget mere, men jeg klarer mig, og desto mere, også hvis man har et hus, desto mere plads du har, desto mere spilder du også. Hvis man nu rydder op i den her, og man klapper sæderne ned en gang, så er det faktisk helt fint. Skal man på ferie og sådan noget i den, og man er en gutter afsted, så er det lidt træls. Der skal heller ikke være nok mennesker i den bil, til det kan betale sig at bare tage et fly i stedet for. Det var lidt omkring min erfaring med at køre bilen. Jeg har kørt omkring 20.000 km i den, og det, som sagt, har det været alt fra 14 km på en literen her om vinteren til 18-19 km om sommeren, hvilket jeg synes er fint brændstofforbrug. Det er ikke det bedste i verden i forhold til nogle benziner, kan sagtens køre 20+. Men
at den har de her 250 kilo ekstra batteri, og den også har lidt hestekraft og sådan noget der, så føler jeg faktisk, det er sådan en rimelig fin mellemting. For lige at opsummere det hele. Jeg kom jo fra en ældre bil, en Golf fra 2009 af, stationcar, dieselbil. Det var rigtig noget lort, der gik i stykker hele tiden. Den her har jeg heldigvis ikke haft så mange problemer med, så den er jeg rigtig glad for. Prismæssigt har den jo selvfølgelig faldet langt mere i værdi, end min Golf har, over en tidsperiode. 43.000 gav jeg, så har jeg solgt den for sådan noget 25.000. Og så har jeg så også lavet reparationer på den. Så over en tidsmæssig periode har den her jo faldt mere i værdi, og det kommer den også til over længere sigt. Men jeg tænker ikke, jeg har haft lige så mange reparationer med den, som jeg havde på Golfen. Derudover, det var også en dieselbil. Det her, det er en plug-in hybrid, hvilket vil sige, at du får kun en regning på omkring 350 kroner ved halvårligt på grønafgiften, hvilket er rigtig nice. Udover det, så har den jo været lidt dyr at forsikre. Jeg tror, jeg gav 1200 kroner for at forsikre den, dengang jeg købte den. Men den er så kommet helt ned nu på, efter også at have skiftet forsikringsselskab fra IF til Teknoforsikring, AKF Gjensidig. Så er den gået fra omkring 1200 kroner om måneden til kun at være på 560 kroner om måneden. Fordi at jeg både har fyldt 21, men også fordi de kan forsikre lidt billigere. Selskaberne er ikke så glade for at forsikre plug-in hybrider eller elbiler generelt, fordi de er bare dyre at reparere. Så en lille bybil eller benzinbil ved den version her vil være langt billigere at forsikre, fordi den også har mindre hestekraft, er sjovt nok, og fordi at jeg også er ung. Når jeg bliver lidt ældre, så bliver den altid billigere, men 560 kroner for forsikring synes jeg faktisk ikke er dyrt igen. Så det der synes jeg, at jeg er sluppet ret billigt. Brændstoføkonomien 14 til 18 km på literen cirka. Hvad du nu lige er pæn ved den. Selve bilen vil jeg 100% godt kunne anbefale. Jeg synes som en dreng på 21 år, så synes jeg det er så fed en spand at have. Den kører rigtig godt, den er rigtig sportsligt indrettet. Meget sportslig look, ret sej synes jeg også selv. Så rent performancemæssigt og alt det den skulle kunne, synes jeg så nice. Hvis jeg skal have noget næste gang, så bliver det en el eller en større benzinbil eller en art. Så skulle det være sådan noget en Volvo V90 eller en sådan rigtig chefvogn. Men i det prissegment her, så er der fandme ikke noget der slår den, tror jeg. Det er der ikke. I må gerne komme med forslag, hvad I selv tænker i den prisklasse her, der kan være fedt. Når den kun kører omkring de der 35.000, så det skal selvfølgelig heller ikke være en eller anden helt smadret Golf R med 200 km på tælleren. Så er spørgsmålet, som jeg også besvarede tidligere i videoen, skal jeg sælge den her bil og købe en ellert? Nej, det skal jeg ikke, fordi at den bil her, den passer så godt til min kørselsbehov. Derudover så har jeg ikke mulighed for at lade i min garage. Jeg har en garage inde i byen, men jeg kan ikke få installeret en ellader, så derfor vil hele konceptet med en elbil ligger 90% i, at du har den på din adresse derhjemme og kan lade den. Det samme også med en plug-in hybrid, der ligger også ideen med, at den er lidt grønnere. Jamen det er, at du kan lade den derhjemme. Det kan jeg ikke med en elbil, så derfor vil den også være lige så dyr, hvis ikke dyrere end benzinbilen at transportere og køre i. Så derfor skulle det heller ikke være den grund. Derudover, så Teslas prisnedsætninger, de er rigtig attraktive, men fordi der er det her med det tyske marked, at en bil har kørt i 6 måneder og kørt 6.000 km, så får folk, der købt en ny bil i Tyskland, en skatterabat på omkring 3-4.000 euro. Det vil sige, at de får basically en billigere bil, og i og med, at bilen bliver billigere, så kan de også sælge den billigere til for eksempel folk i Tyskland, men også folk i Danmark. Så omkring 6 måneders tid, der vil bilerne være endnu billigere, så det vil sige, hvis jeg overhovedet skal overveje en elbil, jeg skal lige vente og se, hvordan det danske marked har det, og så skal jeg også lige vente til et halvt år for at se det der. Og derudover så er det også bare en risiko at tage og så købe en elbil. Så nej, jeg skal ikke have en elbil lige nu. Jeg har til gengæld fået mulighed for at låne en elbil, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en video, hvor det er, at jeg prøver at køre, ligesom jeg kører den her, i en elbil, og jeg lader på den ladenetværk her, jeg lader ved siden af lejligheden og fortæller omkring mine oplevelser der. Jeg har måske fået mulighed for at låne en Tesla, hvilken specifik model har jeg ikke fundet endnu, men hvis I godt kunne tænke jer at se den video, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Hvad synes I om videoen? Var jeg fin nok til at gå igennem bilen? Er det noget man kunne bruge til noget? Giver det mening, hvorfor jeg ikke skal have en elbil? Jeg er ikke bilanmelder, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en video omkring min egen bil, men også nogle andre biler, som jeg synes er fede. Tusind tak, fordi du så med i den video her. Jeg håber, du nød den. Og hvis du gjorde, så må du meget gerne smide et like, og husk at subscribe til kanalen for fremtidige videoer. Og ses vi bare i min næste. Peace.